selv de royale kan jo ikke engang komme på uanmeldt besøg. Det var jo faktisk det, der skete der i 1711, da Frederik den 4. rejste fra pesten i København og flyttede ind på slottet et par måneder. Og ja, også Frederik den 4. fandt kærligheden på Koldinghus. I en ganske særlig og helt legendarisk maskerade mødte han den 18-årige datter af en storkansler, Maria Sofie Reventlow, i en maratondans, og han faldt pladask for hende. Der er bare noget med kærlighed og dans på Koldinghus. A celebration, so let's forget the year. So